Velkommen til Cirklen. Jeg hedder Ditte Karina og byder dig her velkommen til 8. del af den omredigerede heksetime fra 2020. Vi er i gang med drømme, og jeg tænker, vi bare går i gang med optagelsen. Som jeg sagde sidst, så er det 98% af vores drømme, der kan fortolkes. Og det har vist sig fra drømmestudier, at de fleste kvinder drømmer ca. 50% om kvinder og 50% om mænd, hvor de fleste mænd har færre kvinder i deres drømme. Hvis du kan huske tilbage fra første heksetime, snakkede vi om det med den feminine side og den maskuline side. Den feminine side, der har vi følelser, og i drømmene er kvinder repræsenteret af den feminine side, og mænd den maskuline side. I grove træk har manden ikke behov for at vade rundt i sine følelser, på samme måde som kvinder har for at bearbejde dem. Og det er vel princippet det, drømmestudierne viser. Den bedste måde, jeg kan vise, hvordan man bruger værktøjet, er et eksempel. Så her kommer en drøm, og så skiller vi den ad bagefter. Drømmen lyder: aner ikke, hvor jeg er. Måske udenfor. Chief One og Thomas Bottensjøen synger: her kommer lykken til tosser som dig og mig. Preben spørger om, hvorfor jeg altid har den gamle slidte ring på yderste led af min højre langfinger. Når ikke at svare før Berit væser, at hvis den er af jern, så har jeg bare at smide den, ellers kommer jeg aldrig mere indenfor i deres hjem. Så er der nogen, der tager mig i hånden og går væk, så langt væk, at musikken bliver til en summe bagerst i mit hoved. Jeg befinder mig ved et lille vandfaldssø. Det er meget smukt, men jeg er helt tom. Står bare og er helt tom inde i. Med et bliver jeg skubbet ud over kanten og nærmest grebet af vandet. Under vandet bliver musikken høj igen, for her kommer lykken til tosser som dig og mig. Vågner klokken 6:26 søndag morgen, og musikken var der stadigvæk, mens jeg skrev drømmen ned. Det var så drømmen. Så det næste jeg gør, er at spørge drømmeren om nogle stikord. Bare 4-5 ord på hver ting eller menneske, der er i drømmen. Det vil sige, hvad er dine tanker i 4-5 ord om Tifon, Thomas Bottensjøen, sangen Her kommer tosser ligesom dig og mig, Preben, Berit, ringen, jern, Berit og Prebens hjem, et lille vandfaldssø, og til sidst, i hvilket humør var du, da du vågnede? Vi starter med det sidste først. Drømmeren siger, at hendes humør var roligt, men tom. Den info lægger vi lige til side og kigger på til sidst. Men på stikordene kommer der så de forskellige dele. Chief One står for at være en deprimeret happy guy. Thomas Bottensjøen, der kommer ord som kæmpe hår, AIDS og bare underlig. Og her afbryder jeg lige og spørger et sidespørgsmål. Hvad AIDS egentlig står for hende? Og hun fortæller mig, at hun havde en storebror, der døde af AIDS. En storebror, hun holdt meget af. Og når hun ser tilbage, står han for at have troen på livet, også selv når det så sortest ud. Han havde nærvær, selv om døden stod for døren, og havde stadigvæk håb. Sangen siger hende, at der stadigvæk er håb for de mest kiksede. Preben, han er nedkørt af arbejde. Berit er overmagt, manipulation. Ringen er en beskyttende cirkel. Jern er styrke, der kan ruste. Preben og Berits hjem er et design op og snop hjem, der drukner i snavs. Vandfaldssøen er harmoni, ro og urkraft. Og jeg spurgte også om det at have ring på sit yderste led. Her tænker drømmeren på Dumas, de 3 musketærer med York og Chamberlain, der havde figuren My Lady ring på det yderste led, og det har drømmeren som barn været fascineret af. Nu har vi alle dele til drømmetydningen, så det vi gør er at tage drømmebunken og blande den med de forskellige ordbunken. Og vi husker det vi har lært med, at mænd repræsenterer den maskuline side af en, som for eksempel handlekraft, og at kvinder repræsenterer den feminine side, som for eksempel følelser. Hvis du er i tvivl, så slå op i dine noter fra første heksetime. Vi husker, at alle dele i drømmen repræsenteres af en selv. Så Chief One er drømmeren, Thomas Bottensjøen er drømmeren, sangen er drømmeren, osv. Nå,
Men det vil sige, at drømmen kommer til at lyde sådan her. Aner ikke, hvor jeg er. Måske udenfor. Normalt ville det her være interessant, om man var inde eller ude i sit eget hjem. Men siden det ikke er noget, drømmeren kan huske, så er det ikke så vigtigt her. En side af drømmeren, som er deprimeret happy, og som hører til den udadvendte handlekraftside, som repræsenteres af Chief One, og af en anden side af sig selv, der også er handlekraftig, der bliver repræsenteret af Thomas Bøckensjøen, der bare er underlig og optimistisk, selv når det ser sortest ud, og som havde en snor eller en livslinje til hendes storebror i form af AIDS. En storebror, der havde troen på livet, selv når det så sortest ud, og havde nærvær, selvom døden stod for døren. Synger sangen, her kommer lykken til tosser som dig og mig. Sangen, der fortæller drømmeren, at der er håb for de selv mest kiksede. Så selvom drømmeren er kikset, underlig, deprimeret, men med happy udenpå, så er der håb. Næste del af drømmen fortæller drømmeren er helt kørt ned af arbejdet, repræsenteret af Preben. I drømmen spørger Preben, hvorfor drømmeren altid har den gamle slidte ring på sit yderste led af langefingeren. Ringen er jo en beskyttende cirkel, og hvis du kigger på dine noter fra første heksetime i menneskekroppens verdensbillede, kan du se, at langefingeren står for koncentration og ansvar, og hun har den på sin højre side, som er blandt andet handlekraft. Det vil sige, at den del af drømmeren, der er kørt helt ned af arbejde, undrer sig over den gamle beskyttende cirkel, som er koncentration og ansvar, og det med at have en ring lige der, fortalte drømmeren også var noget, hun var fascineret af som barn. Det vil sige, at selvom man er kørt helt ned, så kan man beskytte sig med koncentration og ansvar, og det er noget, hun har set fra barnsben af. Videre i drømmen sker der, at drømmeren ikke når at få svaret, før magt og manipulation overtager, repræsenteret i Berit, der væser, at hvis den er jern, så har drømmeren bare at smide den væk, ellers kommer hun aldrig mere indenfor i deres hjem. Så drømmeren skal smide sin styrke, der kan ryste, det var det, der var repræsenteret i metallet jern, ellers kommer hun ikke ind i Preben og Berits hjem. Og hvad var så det hjem? Det var et design op og snop hjem, der druknede af snavs. I drømme, der præsenterer hjem ens ego, som i dette tilfælde ikke engang er hendes eget. Det er fint ude på, men fuld af snavs indeni. Egentlig burde jeg jo nok have spurgt om ordet snavs, men jeg tænker, at det giver lidt sig selv. Så denne del af drømmen fortæller, at drømmeren er slidt ned af arbejdet, og at måden hun har beskyttet sig på, har været igennem koncentration og ansvar. Den er så gammel og slidt, at styrken kan ryste. Og hvis hun ikke slipper af med den, kommer hun ikke der tilbage til det ego, som ikke engang er hendes eget, og er op og snop, fint udenpå, men rodet indeni. Det fortæller rigtig meget om, hvordan drømmeren har det. Og så er der jo egentlig et spørgsmål. Er ringen overhovedet af jern? For det siger drømmen jo ikke noget om. Det er bare noget, Berit går ud fra. Jeg spørger netop drømmeren om det. Og nej, det er den ikke. Den er jo kobber. Nu var den detalje ikke en del af drømmen, men alligevel lægger jeg mærke til, at drømmeren ikke er i tvivl om det materiale, da jeg spørger. Og jeg ved, at kobber er et materiale, der leder energi. Kobber kan påvirke svampe, alger og i det hele taget skadelige mikrober, og den var på højre hånd. Det var handlekraften på langefingeren, der står for koncentration og ansvar. Så det er ikke slidt og gammelt, men bliver ledet af handlekraft. Drømmen fortsatte. Der kommer en og tager drømmeren i hånden og går væk. Så langt væk, at musikken bliver til en summen bagerst i hovedet, og hun befinder sig ved en lille sø. Den del af drømmen, der er i harmoni, ro og urkraft. Altså, der er nogen, der tager drømmeren i hånden, og igen, hvis vi slår op i vores noter om menneskekroppens verdensbillede fra heksetime 1, så ved vi, at hænder står for at ture, at modtage og give slip. Vi snakkede om vand både i heksetime 1 og 2, der repræsenterer følelser. Drømmen fortsætter med, at her er drømmeren helt tom. Hun står bare og er helt tom indeni. Det siger noget om, at drømmeren, der er tæt på sine følelser og er omgivet af harmoni,
ro og urkraft bare er tom. Urkraft er et oprindeligt jeg, eller det jeg, man har været. Hun bliver skubbet ud over kanten, grebet af vandet og kommer under vandet, altså følelserne. Og her bliver musikken igen høj, for her kommer lykken til tosser som dig og mig. Den sang, som stod for håb for selv de mest kiksede. Og da hun vågner, var musikken stadigvæk med hende. Drømmen fortsatte dagen efter. Og selvfølgelig tænkte jeg, det skulle vi jo lige have med, så her er anden del af drømmen. Igen er sangen tosser som os med. Sangen er der hele tiden. Der er kun skyer omkring mig til alle sider. Oppe og nede. Går bare ud af ingenting, som op af et kirkegulv til et bryllup. Fortsætter og fortsætter. Ud i ingenting. Vågner præcis kl. 7:00. Igen bliver jeg nødt til at spørge om et par stikord. Denne gang på sky, kirkegulv, bryllup. Drømmeren i vores eksempel siger, ja, sangen er der jo stadigvæk, og den står for håb for de selv mest kiksede. Sky, der gemmer sig noget bagved, og eller det går altid over, og solen kommer frem. Kirkegulv, den står for noget, der er begravet under gulvet. Adder, ujævn, koldt og svært at gå på. Og bryllup, den stod for panik. Så denne gang lyder drømmen sådan her. Sangen er der hele tiden, det vil sige, hun hele tiden bliver mindet om, at der er håb for de mest kiksede. Der er skyer omkring hende til alle sider, oppe og nede. Det vil sige, at drømmeren går et sted, hvor der er noget, der gemmer sig bagved, altså skyerne. Men hun ved også inderst inden, at selvom der er noget gemt bagved, så går det altid over, og solen kommer frem. Det fortæller os, at drømmeren ved, at det er en midlertidig situation, hun er i. Drømmen går videre, og ud af ingenting, på vej som op af et kirkegulv. Det kirkegulv, der var for drømmeren, noget hvor der var noget begravet under, noget adder blev der sagt. Og ujævnt og koldt, svært at gå på. Her går drømmeren på det, der er begravet, det gamle jeg, altså det fundament, hun går på. Og hun går til bryllup, som er i hendes tilfælde panik, og hun fortsætter ud i ingenting, det ukendte. Hvad siger de to drømmers? De siger, at drømmeren er slidt og tom indeni, og længe har overlevet med disciplinen af koncentration og ansvar. Hendes fundament er ujævnt, koldt og svært, og hun er på vej ind i nogle følelser, noget der er ukendt, og hendes underbevidsthed ved godt, at der på den anden side kommer solen igen, og at der er håb for de kiksede. Så hvad er det, du skal gøre ved din drøm? Du skal skrive din drøm ned. Se på hver element i din drøm. Hvem er med? Hvad er med? Skriv det på en liste, og kom med en 4-5 ord for hver del. Det er med at tænke for meget over det. Bare lige hvad der umiddelbart kommer. Og kommer der en hel sætning, så skriver du den ned. Og så sætter du din drøm og din drømmeliste sammen, ligesom vi gjorde i vores eksempel her. Vi skal i gang med en lille øvelse. Du skal bruge din notesbog og noget at skrive med. For det er vigtigt, at du efter øvelsen får skrevet alle detaljer ned, så vi kan bruge dem. Til denne øvelse kan du stå, sidde eller ligge ned. Bare du er afslappet, og øvelsen tager cirka 5-6 minutter. Men ikke så meget snak. Lad os komme i gang. Luk øjnene og slap af. Træk vejret dybt ind gennem næsen og ud gennem munden. Og igen, træk vejret ind gennem næsen og ud gennem munden. Forestil dig, at du står på dit yndlingssted. Mærk, hvordan det er at stå lige der. Når du kigger ned af dig selv, opdager du, at du er en rosenbusk. Læg mærke til, hvordan du ser ud. Er du en stor rosenbusk? En lille en? Har du mange torne? Eller slet ingen?
Hvilken farve er dine grene? Har du nogle rosenknopper? Eller udsprungne roser? Eller slet ingen? Og hvis du har roser, hvilken farve er de? Læg mærke til den jord, du står i. Er det overhovedet jord, du står i? Mærk dine rødder. Er de store, små, tykke eller noget helt andet? Hvor langt stikker de ned i jorden? Mærk, hvordan det er at være denne rosenbusk lige her på dit yndlingssted. Nu vil jeg bede dig om at vende langsomt tilbage og bevæge dig og stræk dig. Og når du er klar, åbn dine øjne. Og hvad kan du så bruge det til? Det er et billede af dig, der fortæller, hvordan du har det i dit liv, som det har udspillet sig indtil nu. Altså alle de valg, du har gjort, det liv, du har levet, hvad har det fået dig til at føle inderst inde? Man kan sige, det er din underbevidsthed, der viser et spejlbillede af dig. Det vil sige, du er rosen, du er tornene, du er stedet, osv. For eksempel, var det en god, nærende jord, du stod i? Eller var det udpint jord, du stod i? Uanset hvad, så fortæller det noget om hvorfra og i hvilken tilstand du får din mentale næring suget til dig. Øvelsen fortolkes på samme måde, som når vi tyder drømmen.
Jeg stopper den oprindelige optagelse her. Nu har du så rosenøvelsen, du kan øve dig på, inden du går i gang med at fortolke dine drømme. Næste gang vil vi kigge lidt mere på drømme. Så til da, tak fordi du ville deltage i cirklen. Jeg hedder Ditte Carina, og til næste gang, ha' det fantastisk.